Okay, vi er i gang med at lave en ligevinget trekant. Vi starter med at lave 2 punkter og en linje der imellem. Den her linje laver vi i midtnormal. Og så på midtnormalen laver vi et punkt. Derefter trækker vi en linje fra punktet på midtnormalen og ned til de 2 punkter. Herved har vi lavet en ligevinget trekant, som vi kan trække i forskellige hjørner og stadigvæk beholde sin funktion. Okay, nu skal jeg konstruere en retvinklet trekant. Nej, det var ikke det, jeg skulle. Første gang det går galt, okay, hvad gør man så? Ja, så skal vi starte. Ja, så skal vi starte helt forfra. Men nu har jeg lavet den, så skal vi også lave den igen. Ej, okay, vi fortsætter bare. Ja. Bla bla. Nu vil jeg konstruere en ligesid trekant. Og først så starter jeg med at lave en cirkel ud fra et punkt, som er centrum, og så et punkt, der angiver, hvor lang radius skal være. Og det punkt E bruger jeg nu som centrum for den anden cirkel, og så går jeg ud til D, for så lang radius skal være. Og så laver jeg et skæringspunkt mellem de 2 cirkler. Sådan der. Og så kan jeg nu konstruere en ligesidet trekant ved at tegne linjestykkerne mellem de 3 punkter. Og vi kan nu se her, at jeg kan flytte på punkterne, og den vil stadig være ligesidet. Jeg kan dog ikke flytte på F. Det ved jeg ikke, hvad jeg skal sige til. Det er GeoGebra. Det er GeoGebra. Nu vil jeg så konstruere en retvinklet trekant. Og det gør jeg ved først at lave et linjestykke gennem 2 punkter. Så laver jeg så en cirkel ud fra et centrum og et punkt. Kan jeg bruge det? Og så laver jeg en radius på eksempel 5. Og det samme gør jeg så herover fra. Og så kan jeg så se, de her 2 skæringspunkter kan danne en linje. Og den ved vi er ret. Så kan jeg så lave den sidste linje for den en trekant. Ja. Og så kan vi se, her er en retvinklet trekant. Og vi ved, at den er ret, fordi at vi ved, at ja, men hvordan? For lige at gøre trekanten lidt flottere, så sætter vi et skæringspunkt ind i krydset her. Og tegner trekanten op med de to linjestykker, som mangler. Og så kan vi nemlig vælge at skjule denne her linje. Og denne her linje. Det er også bare det, hvis der gør noget galt til det, så man bare det der. Man kunne også skjule cirklerne, men det ser vi ikke nogen grund til. Så kan vi se, at hvis vi trækker denne her, så vil trekanten stadigvæk vinkelret. Vi kan ikke trække det her punkt, og vi kan heller ikke trække det. Man kan simpelthen ikke trække skæringspunkt. Men det er en GeoGebra ting.